Hej alle sammen og velkommen til lodtrækningen til den planlagte FIFA-turnering på Store Grund Allé. Først og fremmest vil jeg lige starte med at præsentere min medvært, Per Frimand. Tak for det. Og jeg hedder selv Carsten Vave. Inden vi går i gang med selve lodtrækningen, vil jeg gerne starte med at fortælle nogle praktiske informationer, som gælder jer alle sammen. Som I alle sammen ved, så starter turneringen fredag den 4.5. Og vi mødes her alle sammen kl. 12. Og vi er her kl. 12, og vi må gerne være her lidt før, hvis I har mulighed for det. Derudover så skal I huske at have 100 kroner med til stævnegebyr, penge til mad og eventuelt drikkevarer til selve turneringen og til en eventuel bytur bagefter, efter hvad folk de er i humør til. Og nu vil Per fortælle lidt omkring lodtrækningen. Ja, lodtrækningen foregår sådan, at først bliver der trukket et navn på en af jer spillere, hvorefter vi trækker landet og ser, hvilken gruppe I kommer i. For lige hurtigt at riste puljen op, som der er til Europamesterskabet i Polen og Ukraine, så kan vi starte med følge A. Der har vi Polen, som er værtsnationen og skal spille kampene. Det vil sige, at alle kampene i følge A er i Polen. Det er med Polen, Grækenland, Rusland og Tjekkiet. Mange vil nævne den pulje som muligvis letteste pulje af dem alle sammen. Hvis vi går over til gruppe B, er vi i gruppen, hvor Danmark er med i, også kendt som dynamitpuljen, i hvert fald udråbt som det. Der har vi vi har vise verdensmesterne fra Holland. Vi har tyskerne, som altid er farlige i slutrunder. Og vi har Portugal, som Danmark slog i deres EM-kvalifikationspulje. Og så til sidst har vi selvfølgelig Danmark, som vi alle sammen håber kommer langt. Gruppe C har vi Europa og verdensmesterne fra Spanien. Vi har de firedobbelte verdensmester fra Italien. Vi har det hold fra Irland, land fra Irland af, som altid er kendt for at kæmpe til sidste blodstråbe. Og så har vi til sidst Kroatien med spillere som Luka Modric og andre store. Jamen, du kan gætte det for. Sidste pulje er puljen, hvor det sidste værtsnation er i. Der har vi Ukraine, Sverige, England og Frankrig. Ja, og efter denne korte gennemgang af puljerne, vil vi nu gå til lodtrækningen. Og jeg starter fra den hemmelige krukke med at trække et navn. Og det første navn, der kommer op af baljen her, min medvært, og også kendt som Ken Blåbjerg. Skal lige. Og forhåndsfavoritten får landet. Please, lad det ikke blive Ukraine og Polen. Det bliver det her hold. Det er favoritterne, de springer op i mig her. Ja, ja. Det bliver Spanien. Ah, fuck, du er heldig. Loks. Ja. Næste. Og det er i den en af de lettere puljede gruppe C med hold som Italien, Irland og Kroatien. Næste navn, der ryger op af baljen, er Søren Eising. Også kendt som Heineken. Og Søren Eising skal være. Lad det blive Ukraine eller Polen. Ja, nu har du fået Spanien, ikke? Det er det, jeg har, ja. Vi ser, hvem Søren Eising han skal være. Søren Eising skal være Polen. Her vil jeg lige tilføje Søren, der har ikke været noget snyd med. Det er gået rigtigt til. Og det er i gruppe A med hold som Grækenland, Rusland og Tjekkiet. Man kan sige med Polen, at det er jo en kæmpe fordel. Han har publikum bag sig hele og spille på hjemmebane. Det må være en kæmpe fordel for Søren og hans mandskab. Så det glæder vi os til at se. Ja. Tredje navn, der kommer op af puljen. Rust af bus. Kasper Ravn. Altså, det er mig. Ej, du hedder jo Per. Eller Per. Og Kasper skal være Italien.
Roberto Benigni og drengene. Spaghetti drengene. Yes, og fjerde navn. Læg mærke til, at der ikke er blevet taget et fra Danmarks pulje endnu. Næste navn bliver... Patrick Møller. Zlatan. Og... Patrick skal være... Lad det blive Ukraine. Ukraine. Ja, Irland. Stokes. Der er det problem for Carsten. Jeg har da glemt med de fede dukkefingre. Patrick skal være... Kroatien. Efter de fire første hold og fire første... Ja, og velkommen her tilbage efter pausen, hvor vi går videre med lodtrækningen. Men inden vi går videre, har vi en gæst, nemlig det danske, vores danske tennisdarling, Caroline Wozniacki! Number one! Og Caroline, velkommen til. Tak. Du er jo både halv dansk og halv polsk, så hvem holder du med af de to hold til EM? Jamen, det er et svært spørgsmål, men jeg plejer bare at prøve bare at spille mit eget spil. Okay, ja. Men hvem tror du så, der kunne gå hen og vinde turneringen af de hold, der er med? Jamen, jeg tror, Italien kunne vinde. Okay. Spændende. Hvad begrunder du det med? Jamen, en kamp ad gangen, ikke? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Caroline, vil du hjælpe os med at trække? Så kan du trække landene derovre, mens at jeg står for navnene. Ja. For jeg er number one. Så Carsten, hvis du lige kommer herover. Jeg kommer lige herover. Og næste navn i baljen er... David Bieber Løvbjerg. Og han skal være... Værsgo, Caroline. Det blev... Irland. Det vil faktisk sige, at vi allerede har en pulje på plads med Spanien, Italien, Irland og Kroatien. Hvor det er Kenneth, Kasper, David og Patrick. Ikke fordi det siger noget, hvem de er, men det er dem, der er i den pulje. Yes! Kan du så ikke næste? Det kan du tro. Caroline, jeg kan se, at du har fået ny tennis catcher. Ja, er du det er den nye for tennis. Ja. Næste navn er... Lasse Nørbæk Pedersen. Og Lasse, han skal være Caroline. Rusland. Og Rusland, det er i den lidt lettere pulje A. Og næste navn bliver... Mathias Bold Hansen. Og kan du lige tage bare et land mere? Tyskland. Tyskland, det vil sige det første hold i Danmarks pulje. Og Carsten, du trækker. Og som vi kan se i dagens anledning, har Caroline noget sponsortøj på for EA Sports, som I alle sammen har mulighed for at vinde. Næste navn er Xbox René Søndergaard Mortensen. Og... Han får lov til at være... Tjekkiet. Tjekkiet. Og det var i pulje A. Det var anden runde af lodtrækning. Vi vil rigtig gerne have lov til at sige tak til Caroline Wozniacki for hendes hjælp. Ja, men
og hvis jeg vil give et råd, husk nu at spille jeres eget spil. Og en kamp ad gangen, ikke? Hej og velkommen tilbage til tredje runde af løgtrækningen. Vi har lige sagt farvel til Karoline, det var rigtig dejligt, at du var på besøg. Ja, det var det. Nu har vi endnu en speciel gæst. Meget speciel har vi lige fundet ud af. Vi vil rigtig gerne sige velkommen til en klasseangriber, Zlatan Ibrahimovic. Velkommen til. Hej så. Hej Zlatan. Hej så. Du forstår godt dansk? Jo jo. Meget så dansk. Dejligt. Og det er rigtig dejligt at komme her og hjælpe os. Hvordan ser du Sveriges chancer til Europamesterskabet? Jo, Sverige har en stærk landslager, men det er en af de mere svære puljer, men top 3 i pulje? Nej. Det er medalje. Medalje er simpelthen. Men der er sådan en topscore? Nej. Hvem så? Johan Edmund. Hvem ser du så som vinder af Europamesterskabet? Nej, det må være Roland med Europen fra hvad hedder det, Bayern München. Det tror jeg. Holland simpelthen med Europen i front. Kun på grund af Europen. Kun på grund af Europen. Ja, vist. Så du tror han bliver MVP? Ja. Okay. Jamen lad os komme til lodtrækningen. Hvis du ville hjælpe med at trække landene, som Karoline gjorde det før, fik du sagt hej til hende? Nej. Og vi er klar til at trække et nyt navn. Fra kagedåsen. Og den heldige vinder bliver... med nummer 8. Thomas Gråbæk. Og Zlatan, hvis du trækker et land... Du gik lige efter den der. Der var du meget modbevidst. Ukraine. Ja. Og næste navn. Og det var ikke snyd, jo. Bliver. Fætter Gråbæk. Så vil du lige blande lidt her. Nå jo. Så er det Danmark. Danmark! Det er Christian Eriksen. Og der kan ikke være det. Nej. Ja. Og næste navn bliver... Frederik Brosbøl Hansen. Og Lars, du trækker et land mere. Jamen. Jeg ved ikke at skåre den der. Grækenland i pulje A. Og sidste navn den her runde. Bliver Chris Knudsen. Og Chris skal være. Chris skal være. I får se. Portugal. Cristiano Ronaldo. Er det en din gode venner? Nej. Han er en fantastisk spiller, men... Nej. Men du ved godt, hvem han er? Jo, jeg vidste. Spiller for Real Madrid. Det ved jeg. Jamen, Zlatan, vi vil sige rigtig tak for hjælpen igen. Det var dejligt, du kom forbi igen. Anytime, Carsten. See you soon, okay? Ja, hej. Hello. Hej. Velkommen tilbage til fjerde og sidste afdeling af lodtrækningen til FIFA-turneringen i Europamesterskabet på stor grundlæg. Vi skal tro de sidste fire hold, som vi kan få færdiggjort alle puljerne. Per? Ja, vi fortsætter bare. Næste spiller. Direkte ind for omkring Afrika. Harris og hans efternavn.
Og Andy Cole, han skal være det bliver nok ikke helt utilfreds med Frankrig. Det bliver Simon Juhl. Og her næseblod, han skal være. Han bliver nok heller ikke utilfreds. Det må man da ikke håbe. Fordi han skal være i Danmarks pulje. Slatterns favorit. Han skal være Holland. Så er der kun to hold tilbage. Og den næste spiller er Simon Dybmose. Og Per, hvis jeg husker helt forkert, så må det være Sverige og Tyskland, vi har tilbage. Ja, det lyder meget rigtigt. I bowlen, det må vi se, om jeg husker rigtigt. Afslut gruppe B og D. Og næste hold op ad bowlen er Sverige. Og Sverige, ifølge Zlatan, ender jo i top 3. Det har jeg svært ved at tro på, men lad os se, hvad der sker. Ja, og lige for en sikkerheds skyld, tager vi sidste navn på land. Og det er Rasmus Rod. Og han skal være forhåbentlig Danmarks pulje. Jeg havde måske forkert. Det havde du. Vi mangler et andet hold. Det er så er det nok kun Beckham & Company. England. Her til slut for at opsummere lodtrækningen, så som I gerne kunne se på jeres billeder hjemme i stuen, så er gruppe A blevet udtrykket således, at Polen er Søren Eisenler skal have dem, Frederik Brosbøl Hansen skal have Grækenland, Lasse Pedersen har Rusland, og René Søndergaard Mortensen har fået æren til Kiel. Og i gruppe B er det Simon Juhl af Holland, Peter Drobæk er Danmark, Mathias Bold er Tyskland, og Chris Knudsen er Portugal. Og gruppe C har vi Ken Blåbjerg til at være Spanien, vi har Kasper Ravn til at være Italien, vi har Frano, aka Yossi, til at være Irland, og Patrick Møller til at være Kroatien. Og i gruppe D har vi Thomas Balgaard Råbæk som Ukraine, Simon Dybmose som Sverige, og Haris Navratnam som Frankrig, og Rasmus Rod som England. Slut. Vil jeg gerne sige tak til Per for godt samarbejde igen. Selv tak, Karsten. Og vi glæder os alle sammen til den 4. maj til nogle hyggelige timer. Og lad den bedste mand vinde. Men husk, kun én kamp ad gangen. Hilsen Caroline Wortmann.